Ja. Her er Karsten. Karsten er forkølet. Igen. Det tror han i hvert fald. Han kender jo tegnene. Næsen løber, og han nyser hele tiden. Han føler sig også træt og småsløg. Til gengæld ved han, det er overstået om en uges tid. Men Karsten, er du nu helt sikker på, at det ikke er pollenallergi? Her er noget, vi kunne kalde snottesten. Kig ned i dit lomtørklæde, Karsten. Hvis dit snot stadig er tyndt som vand efter flere uger, så er du måske høfeber. Men her er den gode nyhed. Du behøver ikke finde dig i høfeber, for den kan behandles. Kom ned på apoteket og hør, hvad du kan gøre ved din høfeber.